Denne film handler om Gellerup Kirkes vision. Filmen er inddelt i tre afsnit, og tredje afsnit, som du skal se her, tager udgangspunkt i den del af visionen, der lyder sådan her. Gellerup Kirke ønsker at være en kirke, der er engageret i verden. Det betyder at være en vedkommende og miljøbevidst storbykirke, der er engageret i den del af verden, vi er en del af. I Gellerup Kirke ønsker vi at være en kirke, der er engageret i verden, og som ikke lukker sig om sig selv. Vi vil være en kirke med åbne døre, for vi er en del af en fantastisk bydel og en skøn og fantastisk mangfoldig verden. Gellerup Kirke er en grøn kirke. Det betyder, at skaberværket lægger os på sinde. Vi ønsker ikke at forurene mere end nødvendigt. Vi ønsker at spare på jordens ressourcer, og det ønsker vi at tænke med, både i gudstjenesterne, men også i helt konkret, hvordan vi bruger vand og papir, og hvordan vi bruger kirkens økonomiske midler. I Gellerup Kirke ønsker vi at være engageret i verden. Det er både den nære verden, som vi er en del af her i Gellerup, og det er vi gennem værestedsaftener, værestedstilbud, julehjælp, samarbejde med andre organisationer og meget andet. Men vi vil også være engageret i den store verden. Det forsøger vi at være igennem nødhjælpsprojekter og lignende.